Bjarke og jeg har om Platons idealisme og hvordan idealismen kan ses som løsning på konflikten mellem Heraklit og Parmenides. Platon han kom fra en fornem og rig familie, og Platons onkel var en af de 30 tyranner, som engang prøvede at afskaffe demokratiet. Dette støttede Platon dog ikke, i hvert fald hvis man skulle tro på nogle af de breve, man har fundet, som blev skrevet af Platon. Platon var elev af Sokrates, men man er stadig ikke sikker på, hvad det nu vil sige at være elev af Sokrates. Men det var i hvert fald Platons inspirationskilde til at begynde som filosof. Dog lod Platon sig også inspirere af alle mulige andre filosofer. Parmenides. Parmenides er den største filosof, hvis tankegang er bevaret, så vi stadig kan følge den i dag. Parmenides har kun skrevet et filosofisk stykke, og det var i form af et digt. I digtet beskrev han, at det der ikke er, er ikke, og det der er, er. Det betyder, at hvis noget er til, vil det altid være til, og det kan aldrig gå til grunde. For hvis det går til grunde, så vil det blive til noget ikke værende, men det vil stadig være noget, men det der så er tilbage, er ikke værende. Altså selv om det egentlig forsvinder, så bliver det til noget, der er forsvundet, altså bliver det til noget ikke værende, men derfor vil det stadig eksistere på en vis måde. Dette var Heraklits tankegang, altså alt er evigt, intet holder op med at eksistere. Heraklit. Han er søn af Blyson, og som lille der erklærede Heraklit, at han intet vidste, men som voksen mente Heraklit lige pludselig, at han vidste alt. Meget mere ligger der ikke til Heraklits historie, da der ikke er så meget mere at sige. Men Heraklit mente, at alt er i konstant forandring. Alt opstår, går til grunde og opstår på ny i et evigt flux. Det er ligesom det foregår i naturen, hvor noget dør, og fra det der er død, opstår der noget nyt. Den sætning Heraklit han er mest kendt for, det er sætningen pantare, som er på latinsk og som betyder, at alting flyder. Et andet eksempel er på denne teori, med at alt det opstår, går til grunde og opstår på ny i et evigt flux, det er, at man kan ikke bade i den samme flod 2 gange. Det vand, man stiger op af, flyder videre, så næste gang, så kommer man altså til at bade i noget andet vand, eller også er man selv blevet til en anden. Alting er hele tiden i forandring, og alting flyder. Platons idealisme. Platons idealisme gik ud på, at Platon mente, at både Heraklit og Parmenides, de havde begge to fat i noget. De havde begge to ret, men de talte dog langt fra om det samme. Og for at løse dette problem skabte Platon en dualisme. Det var altså 2 verdener, hvorpå man så kunne komme til at skelne dem fra hinanden og få dem til at eksistere i den samme verden. Den første verden var idéernes virkelige verden. Denne verden var den, Platon mente var den rigtige verden, selvom det var det modsatte af, hvad vi opfatter, da alt i denne verden er utilgængeligt og uforgængeligt og evigt. Den anden verden var fænomenernes uvirkelige skinverden. Denne verden er den, vi som mennesker føler er den rigtige, da det er sansernes verden, altså den verden, hvor vi kan se og røre ting. Dog er denne verden kun en afspejling af idéernes verden, og det er også derfor, at Platon han mener, at idéernes verden er den oprindelige og den rigtige verden. Denne verden minder også meget om eksemplet med, at intet kunne gå til grunde, for alt ikke værende vil egentlig stadig eksistere. Alt det, der så ikke er værende, det kunne for eksempel være det, der nu eksisterede op i idéernes verden. Dog er det lidt en omvendt stilling, man så kommer op med. Platon deler altså deres teorier op og mener, at de begge har ret i hver deres ting. De troede bare, at de kunne få begge deres teorier til at eksistere i samme verden. Det kan de dog ikke, da det ikke kan lade sig gøre, at noget både er uforgængeligt og tilgængeligt. Derfor blev Platon nødt til at dele det op. Man kan sammenligne denne teori lidt med de 2 former for eksistentialisme, hvor den ene er af essens, og den anden er af eksistens. Da Platon løste konflikten mellem Heraklit og Parmenides, delte han alt, hvad vi vidste op i 2 verdener. Idéverden og fænomenernes verden. Alt levende er i fænomenernes verden, hvor ting sker og alting forandres. Idéverden er der, hvor alle idéer til alting er. Selv de ting, som ikke er opfundet endnu, er her alligevel. I idéverden, hvor forestilling om eller definition af lige præcis den ting findes. Platon mente, at Heraklit talte om fænomenernes verden, hvor alt forandrer sig hele tiden, på den ene eller den anden måde, mens Parmenides talte om idéverden, hvor intet forandrer sig. I et hverdagseksempel på, hvordan Platons ideologi løste konflikten mellem Heraklit og Parmenides. Jens og Jørgen står og diskuterer over lommeregneren.
Jørgen siger, at det faktisk ikke er helt den samme lommeregner, som Jens havde for 10 sekunder siden. Det forstår Jens ikke. Han siger, at det er da fuldstændig den samme lommeregner. Han har jo ikke givet slip på den eller noget. Jens og Jørgen diskuterer i noget tid og argumenterer for hver sin sag. Men så kommer Balle, og Balle siger til Jens, at Jørgen har ret. For imens Jens har stået med lommeregneren, er der forsvundet nogle få atomer fra overfladen af lommeregneren på grund af slitage, og knapperne sidder ikke i fuldstændig nøjagtig samme position som før. Men så siger Balle til Jens, at Jens også har ret, for der findes 2 verdener. Idéernes verden og fænomenernes verden. Og i fænomenernes verden er Jørgens teori rigtig, for alting bliver hele tiden udsat for enten små eller store forandringer. Men i idéernes verden er alting det samme, for ideen om lommeregneren er altid den samme. Så hvis man spurgte en tilfældig mand for lidt siden, hvad det her var, og viste ham lommeregneren, vil han sige en lommeregner, og han vil blive ved med at svare det samme, uanset hvor mange gange over hvor mange forskellige dage man viser ham den. Fordi at ideen om lommeregneren bliver ved med at være den samme. Og det er det, fordi at alting, så længe det ikke bliver totalt smadret, er det samme, på grund af at ideen om den ting er uændret, så vi kategoriserer tingen som det samme hver gang. Men i praksis, så ændrer tingene sig faktisk minimalt hele tiden.